Jeg er sindssygt glad og stolt over det, jeg har opnået som fodboldspiller indtil nu. Det er nok først, når man når afslutningen på karrieren, tænker jeg, at måske overvejer, skal man slutte på toppen? Skal man bare vride så meget ud af den her karriere, som man overhovedet kan, og så er tilfreds med at sidde på bænken og lave stort set ingenting til sidst i karrieren, eller hvordan man gerne vil afslutte den. Og ja, det ved jeg faktisk ikke helt med mig selv nu. Altså, jeg synes, det er fedt stadigvæk, også til træning. Og også bare det selve livet i en fodboldklub, kan jeg utrolig godt lide. Og det er også det, jeg har været vant til i en del år efterhånden. Ja. Så at den beslutning har jeg ikke taget endnu. Hvis det er sådan, at man render en skade, eller man lige pludselig ikke kan være med mere, jamen, så er det også okay. Og jeg ved jo også godt, der kommer nogle unge fremadstormende drenge, som på et eller andet tidspunkt kommer til at vippe mig af pinden. Det er næsten uundgåeligt. Men jeg har heldigvis også den indstilling til tingene, at jeg vil gøre alt for, at der går rigtig, rigtig lang tid, før de får lov til at gøre det. Jeg har måske joket lidt med, at jeg er gammel, og sådan nogle ting på træningsbanen. Det kunne være, at man lige kunne slippe for at lave så meget, fordi man trods alt var en del ældre end de andre. Men det er jo klart, altså også når man nu skal forlænge sin kontrakt, og man sidder og snakker med klubben og sådan nogle ting, så bliver de jo ved med at sige, jamen, du er jo en ældre herre, husk det, på et eller andet tidspunkt, så knækker kurven og sådan nogle ting, og det skal vi selvfølgelig også forholde os til som klub. Så selvfølgelig er der folk udefra, som ligesom minder ind om, at man er ældre end de fleste andre i den her verden. Man drømmer nok altid om, at man selv trækker stikket på toppen, og så siger, okay, jeg slutter af med et mesterskab, eller hvad det nu måtte være. Det kunne selvfølgelig være fedt. Det er et tæt race med FCK omkring mesterskabet, og et spændende løb, også i pokalturneringen, også, hvor vi også har store ambitioner om at nappe den. Endelig at nappe den, kan man vel egentlig godt sige, i den her klub. Så det bliver et sindssygt spændende forår, og det er et forår, som man ser frem til. Og ja, nu er vi der snart, hvor det går løs, så de sureste træninger, de er efterhånden også overstået, så nu er det bare fuld fart frem og masser af smil og glæde i truppen, så det bliver fedt at komme i gang. Jeg synes stadigvæk, at det spiller okay fornuftigt med kroppen, og jeg kan også stadigvæk være med i tempoet, så jeg er bare rigtig, rigtig glad for, at vi er nået hertil og har fået forlænget aftalen med et enkelt år.